Nå, Pia, er I klar til Safari Cup? Skal I vinde? Vinder I det hele? Ja. Det tror jeg. Hey, skal lige folde den rigtig oven, sådan er lige til at... Trænernes kommentar til Safari Cup har en speciel taktik, som I regner med at... Jeg er nok nødt til i forhold til mit andet interview med Josefine at blive ved med at sige Ja. Jeg synes bare, det er koldt. Lige nu er det bare koldt. Er I klar, piger? Vi starter inde med Greta i mål. Men det er ikke den, vi skal spille på. Hey, prøv lige her efter. Starter inde med Greta i mål. Fuldstændig lige meget, hvem vi spiller mod. Vi har også en maskine, vi skal bruge. Hvem skal give mig et ende, Nico? Det kan du sige, giv mig et ende. Giv mig et ende! Giv mig et ende! Hvad siger det? LB! En gang til! LB! Hej nu! LB! Hvorfor? For vi er de bedste! Du kan trække mere derop, lidt længere op. Allerbedste! Kom længere op, Pia. Længere op. I kan sagtens trække mere op. 5 meter ind i midtbanen. Så kom. Mellem det er sjældent, selvom det er aldrig. Hvis det skulle ske, så skider vi på det. Og hvis det skulle skide, så skider vi på jer. Ha! Ja, du kan godt være klar, hvis vi kommer ned til dig. Bagud! Kom så, Leo! Gå ned! Kom afsted! Kom så, gør det! Kom hjem! Pia, kom hjem! Hør godt, er det dig? Godt, Signe! Godt er derinde! Det var godt! Kom nu, Pia! Op i den! Sammen! Altså, sig noget! Ej, den har du! Hun skal hjælpes! Ind over mellem, Signe! Godt, Gry! Kom så godt der! Jeg er allerede i gang med at bygge det op. Ja, den spiller der! Helvede, det går der. En gang hjælp, altid hjælp, hey! Ole! En gang hjælp, altid hjælp, hey! Ole! En gang hjælp, altid hjælp, hey! Ole! En gang hjælp, altid hjælp, hey! Malene, Lærker og Vika, kom herned. Kom igen, det går godt. Augusta. Jeg gider simpelthen ikke at se de der løber under foden ind i første. Det er din fine opgave næste træning. Ja? Det var Augusta. Ja. Prøv, jeg siger det hver gang jeg ser det, Søren. Jeg kan ikke gøre mere. Så må vi have strømhalsbånd på. Okay, det er næste træk. Og det sagde vi selvfølgelig ikke med forældrene. Det er ikke noget, og slet ikke med video. Bliv ved nu op. Godt. Kom her. Kom her, du med. Ja, fedt spiller, dæk. Hvad er det afsted? Fart på! Hold farten! Ud i siden! Ud i siden! Videre med den! Okay, det er okay. Kom igen! Så er det hjemme her! Kom med, Marie! Kom med, Marie! Ikke der! Kom til Digne! Kom med Digne! Videre, Signe! Godt! Kom med Digne! Hvad gør du? Godt det der! Ja, kom igen! Så er det dig, Gry! Ja, godt! Bare kør! Ejer er der! Ejer, vend rundt! Kom op ad Nura! Op ad Nura! Fortsæt, Nura! Hende skal du med, Signe, hende der! Godt, Baloo!
Hold fart på! Hold det, Signe. Det er dig, Gordon. Godt nok, Gustav. Signe, det er dig. Så Pia. Marie, find en spiller den gang. Josefine, når du får bolden, så sæt fart på. Ikke det der med at stoppe op. Du kan løbe fra dem. Pia, vær klar. Godt, Leo. Bliv ved. Din ind og angrib. Godt, Leo. Skud. Ja. Det er flot, det der. Ja, super! Over på 8. God aflevering der. Dine regler. God aflevering. Giv mig et B. B. Hvad siger det? L. B. En gang til. L. B. Højere endnu. L. B. Hvorfor? For vi er de bedste. Godt, Leo. Vi er de bedste. Og skal ingen tæske. Det er godt, det der. Godt. Så er det i gang imellem. Mellem det sjælen. Sjælen vi er aldrig. Aldrig. Hvis det skulle ske, så skylder der ikke det. Og hvis det skulle ske, så skylder der ikke. Ja, ha! Signe, hjælpe. Ja, det er godt. Sådan, så afsted. Videre, Signe. Videre, Signe. Sådan, ja. Udmærket, Signe. Pres dem. Presse. Pres. Kom igen, Gordon. Kom igen, Augusta. Hey, godt angreb, Lunderskov. Oh my god. Åh, Josefine. Josefine. Ja. Ry, du skal frem og pres. Nu. Frem til 20'eren, Gry. Frem og pres, Gry. Ja, det er godt presset. Det er godt presset. Ry. Ry. Du skal på med det samme. Hey, gør klar igen, Lunderskov. Find en rød. Ry, over til 20'eren. Herover. Derovre til 20'eren. Josefine bag dig. Josefine bag dig. Kom, Pia. Kom nu. Løb, Augusta. Hey, den er ikke ude, Augusta. Hvorfor stopper du? Super, Josefine! Ind og pres. Godt, og så ryk fremad, Pia. Pia, sønder frem. Godt, kom hjem, Signe. Kald på den, Signe, så skifter vi side. Du har et barn på 1 år, så næsten lige er 200 fødselsdag, så får hun mere. Ro på, Malu. Ind og pres, Leo. Hey, Lunderskov angriber. I skal med tilbage, så I kan få bolden. I skal ikke stå derovre. Bagved. Astrid, Malu, bagved. Malu. Jo, kom så! Ja, du nåede, det er godt. Det er flot, det der, Augusta. Det er godt, Gordon. Astrid, Malu, der stod lige en helt fri bagved jer. I skal kigge bagved. Det er den eneste måde, vi kan lave mål på jer, det er, hvis I glemmer dem. Kom igen, Signe. Emilie, vi flytter lige. Lærke, du tager højre forsvar. Rita, bleib ein bisschen in Bewegung. Du kannst gerne warm bleiben. Was? Ja, der, Signe. Ja, det er godt.
Frispark her, Pia. Så lav en mur, Pia, lav en mur. Ej, Josse! Josse! Det er dig, der skyder derfra. På, må I gerne lave muren. Og den skal på mål! Op og lave en mur, Pia. På mål! Hvordan går hun ud over varianten? Ej, Josse! Sådan. Josefine! Josefine! Lidt mere koncentration, ikke? Tak. Nico. Så ja. Ej, vent lige. Vi tager lige næste gang og spiller. Så bliver det lidt med. Kom ind lige med. Nina? Ej, det er ikke for hjælp. Undtagen dig. Ja, det er godt gået der. Bliv ved. Ind over med den. Igen. Nico, du skal tage den af. Det er godt, Leo. Det er jo ikke træning, så... Få skudt, Stine. Få skudt. Kom igen, Josefine. Det er fint. Dommer! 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 Vi skifter lige. Signe, Astrid og begge angriber. Kom, gå der. Hvad er jeg? Du er angreb. Vender på. Og Nico, du er på midtbanen. Du er på midtbanen. Herovre i den her side. Du kommer lige her, så binder jeg lige det der snørbånd der. Jo. Du bliver ved med at binde snørbånd derinde. Du er mere nede på banen. Kom på Lille. Så skal du med hjem med Josefine til. Kom nu op i Pia. Kom nu, Pia. Det er roligt, Greta. Nina er der, Nina er der. Ej, kast den. Kast den der. Rulle nu til hende. Du hold fremad, Pia. I må gerne være over midten nu. Kom nu fremad. Helt op til midten. Ja, længere frem. Helt op til midten. Hold den. Så der er jeg håber ikke. Godt, Nico. Det er flot, det der. Så kører du, Frida. Igen. Godt, det der. Væk, Pia. Godt, Lea. Helt Lea. Godt løb. Kæmpe bane, Pia. Skal du lige forbi hele tiden? Det er nu noget, mand. Så det muffins eller flødeboller eller noget? Okay. Lidt hurtigt, Josse! Frida, følg med i spil. Ikke også? Ind og gør dig til ind i feltet. Lærke. Væk helt med bolden der. Og så godt. Ja, det er godt, Frida. Bliv ved. Ind over med den. Kom igen. Så er vi hjem igen, piger! Ej, ro på, vent, jeg masser af tid. Kom, find rød. Der står 2 røde, der ikke er dækket. Ellers tag et langt udspark. Følg med. Nicoline, følg med hende, ikke også? Op til Leo. Det er flot, det der med nu. Flot spillet, piger. Kom så, Frida, det er dig. Presse, Frida. Vi er med, Frida. Lille, du skal der står Bare gå. Tag for det. Tag løbet. Hent den.
Ej, kom igen. Ej, Lili, du kan godt lige skyde den på. Lili. Og hvad så tæt på, så bare skyde den ind til dem, ikke også? Camille, du hopper ind der. Det står ikke lige nede i flot. Du kan lige ind på benet, der jo. Jamen, han sagde, han hjælper. Han sagde, men godt, Leo! Han sagde også, da han ikke havde noget valg, at alverne nok, så bare skyde op, og ja, og han sagde, bliv ved, Leo, bliv ved! hallo, dommeren giver mig de andre, han sagde bare skyde op. Nej, han har også givet os nogle gode muligheder. Han har også givet os nogle gode muligheder. Nej, men han giver den gode muligheder. Bliv ved med at presse, Lili! Hurtigt, Josse! Hurtigt! Nej! Så har han også fået Nå, halløj! Og uanset om det er svinesbakker, så står vi for langt tilbage. Vi skal bare længere frem mod det første stolpe, så når vi kommer, at vi faktisk får fod på den. Så når hun skal lige til at sparke, når hun løber hen mod bolden, så løber vi frem foran hende, står sammen med, og er klar til at ramme den. Og Josefine, du sørger for at holde det ude. Du må ikke være højere. Og vi skal stå bag målet, vi skal stå foran. Hey, men helt ærligt, vi spiller mega godt. Det er mega godt spillet. Prøv at høre, Pia. Prøv at høre kommentarer. Så fint det. Og prøv at høre, husk at løbe igennem. Vi får en tur, den anden ude, så går vi og vi er og det er efterhånden, når jeg snakker til. Og jeg skal fortsætte med at fortsætte. Så længe vi spiller, så har jeg Jeg tager anfaldsbolden, og så får den spillet rundt, ikke også? Okay? Ja. Nej, vi skifter Victoria og... Victoria og Grete skifter ikke. Nej, det passer. Nej, hvem er det, vi mangler? Det skal vi den. Den står der. Er I klar? Vi kører. Værsgo. Eller Vigga, du er... Vigga, hvor er du hen? Vigga, du står i venstre. Presse! Kør, Maja. Bare kør ned nu. Kør. Kom, Maja. Kom, du når den. Det er fint. Godt, Lille. Maja, kom. Hurtigt. Eksekvering. Videre. Kom, så send den bare der stadig nu. Hurtigt. Undskyld, jeg råber ikke af dig. Jeg råber af mig. Kom så! Og bliv ved, Frida, bliv ved! Godt, Lea. Så kører du! Ja, gå! Kom nu, er det din? Godt, Lea. Kom nu, kommer du, Emilie. Kom nu. Hjælpes, Lili, kom, du skal hjælpes! Kom, Agnete. Det er det, du gør. Det er det, Lili. Ikke Lili! Det er skud! Frida, du angreb, du skal op og være ind i forreste. Ja, det er godt. Godt, Leo. Godt, Lea. Fint. Ej, du må gerne trække længere tilbage. Lidt længere tilbage. Ja, den er alt. Kom, hun skal hjælpes. Frida! Tæm den! Tag den ned på jorden, ikke også? Kom, Lunderskov, find en rød. Hvem har 21'eren? Frida, du går op til 19'eren, og Nicoline, hun går ned. Kom ud og pres! Kom ud på plads! Ja, er I simpelthen nødt til at gå frem til hende, ikke også? Hallo, må vi ikke få en mere
at man sætter en ind med. Jo, jeg tror gerne, I må tage det. Det beslutter vi bare, at vi gerne med. Så hopper du ind nu. Nej, Ekstra ind, når der var med 3. ja, ind. Okay, så går du på højre side. Maja! Jeg er klar. Nej, så sætter vi Leonora i det. Peter, det er dig, der skal ned ad linjen. Ned ad linjen, dreng. Ja, det er godt. Kom igen. Vi vil Frida, vi vil videre. Ja, det er godt. Du er sur og pisselang. Lige der, Aja. Ja, det er godt, Nicoline. Godt, Marie. Det ved Marie ikke op. Så har du lige ned ad linjen. Godt. Så hjem med Jose. Hvem der er Nicoline? Ah, det ved jeg, Aja. Den har vi. Indkast herovre. Hier, søg med ned, Marie. Du må godt gå lidt mere frem, Agnete, hvis du har luft til det. Lige der, Elia, ikke længere frem. Kom så, Lille, til dig. Ro på! Op og plads igen, Peter. Hold ned på jorden! Jan, du bliver her. Hold lige. Det var spæt og sådan noget. Men nu! Få den ned på jorden, piger. Ikke være bange for den. Hen ind. Rolig. Ja, det er godt, Peter. Kom nu. I to. Flot, Frida. Agnete har. Over i siden, Lille. Så I klar. To lige skifte begge to. Okay. Skal jeg spille venstre? Nej, du går over i højre, og så sender du Nico herover i venstre. Jeg synes, du er bedst over i højre. Det er svært. Det er lidt pres. Alle svært. Hvad sker der herude? Og det er de halvleje. Skal hjælpes? Godt, Lea. Den har vi. Godt, Peter. Du kan godt gøre klar alle på. Og så også mig. Kom så, Lille, fra Ro på! Bare tag nogle skridt. Godt, Lille. Tag bolden til jer, tag ansvar. Og så aflever Emilie. Godt set, Kom igen, ellers god tanke. Hej. Dommer! Vi skifter. Okay. Malou! Josefine! Vika! Og begge angriber. Frida og Lili! Og husk, du går over i højre side og sætter Nico over i venstre side. Vika! Og sig til Vika, vi Leo, hun skifter skal ind på midten. lige. Du skifter med Lærke. Hvem kan jeg gøre? Jo, Hvad ligger? nej, det er pisse godt. Du står der helt, du er det helt rigtige sted hele tiden. Det er mega godt. Ja, det er lige meget. Det kan ske. Jeg så Landskab, der sidste gang, der startede et hjørne, og Trud lå i jorden lige indtil den første spiller. Og han laver ikke andet hele sit liv. Skal hjælpes! To gange et kvarter. Det er flot, det der, Leo. Så skal du med, Gry. Frem med, Gry. Godt, Lærke. Godt, eller... Flot, Leo. Flot, Leo! Kom igen, Gry. Kom igen, Gry. Så skal vi hjem med, piger. Maja, løbe. Det er flot, Nico.
Sådan. Flot, Astrid. Flot spillet, Gry. Sådan spiller man fodbold, piger. Det er en god finte, Nico. Kom, Maja, kom, giv den gas. Maja her. Fint, det der, Maja. Lad den gå. Den tager vi. Eva-Marie, du tager. Eva-Marie tager. Maja, løb ind af. Lav et langt indkast, Eva-Marie. Har du fundet din drikkedum? Ja. Kom nu ind, anden. Den skal væk. Super, Signe! Sådan, Signe. Kom lidt langt, Signe. Flot, Signe. Så kører du, Signe. Og så kører du, Maja. Kør. Den når du igen, Astrid. Godt. Lea, kom ud. Agnete, du tager Leas plads. Samle, løbe. Højre forsvar, det er til højre, det er derovre. Det er udmærket. Udmærket, Leo. Så er I klar igen, piger? Hey, Lunderskov, vi skal med tilbage. Augusta, dækker ikke nogen op. Augusta, Kom nu, Ehe, nu er man på plads. ja, det er godt, Leo. Godt, Leo. Ja, men det er der allerede står en der, jo. Astrid, se dig. Malena, du skal blive tilbage. Bliv herovre, ikke? Og du må godt løbe lidt med fra dem, ikke også? Super! I får et hjørne, det er godt, piger. Så har vi tilbage, hvad mangler vi? Det er godt, I Ryg hende der! Ryg! Ejer her! Godt, Ejer. Kom der, ikke træk dig. Hold med bagud. Godt, Ejer. Det er godt, Signe. Er du okay? Stop i spil. Skal vi skifte? Skærm med. Rolig med. Det er altid noget, de er så villige efter at komme ind. Ja, det Der er en, der skal. Jeg er klar. Det er rigtigt. Det er sådan, det skal være. Er du klar igen, piger? Sådan, Nico. Den tager du, Marie. Kom. Ja. Det er min fætter. Kom igen, piger. Kom med, jeg får det. Det er godt, Malena. Det er udmærket, Nico, det der. Det var fantastisk. Det kan i hvert fald gøre det. Ind og dæk, Malena. Så tager han trøje på det. Vi kommer ikke ind i den. Og jeg er heller ikke en mand. Skal du ikke være dommer i næste kamp? Jo. Jeg er sygt på rundt. Der var på et tidspunkt der, og så var der en, der rørte med hånden, og så sagde han bare. Super, Nico! Malena, ud i den! Hold ned, piger! Ikke, det bytter lige.
Altså, du var lige på røven, jo. Ja, og så faldt jeg på ryggen, og så tog jeg bare den mellem mine ben, og så lige starte mig. Hey, Lundersgaard, prøv at lægge op. Malene, kom ud til siden. Man er fjernet presse. Ja. Hæng, Astrid, klik lige ved siden af, skal foran hende. Kom, piger. Super, Leo. Der er lige med knopperne inde på. Gry, hende dernede. Hende der på kanten af feltet. 17'eren. Du skal presse. Der er ingen presse ind. Så er det fandme væk med Nico. Nå, Nico. Super, Nico. Malene, tilbage. Så prik den igen, prik den igen. Ah, det er okay, Nico. Det er okay, godt spillet. Det er 4. Det er så 4. Det er flot, Gry. Kom, der er nogen, der skal prøve at presse dem. Afsted, Gustav. Ja, det er fint. Bare kør videre. Godt, Gry. Bare bliv ved, piger. Kom. Super! Flot, Nina. Kom, vi skal presse dem. Ud at presse! Super, Victoria! Far, hende der med den orange juice der. Nej, pose. Der er hun her efter den. Godt, piger. Super! Ja. Godt, Gry. Malene, den har du. Godt. Det. Det er en spil. Ej, det er de lysmænd. To minutter tilbage. Godt, Malene. Jeg tror faktisk ikke engang, at jeg tror, det er færdigt. Jeg kæmper på det. Nu skal I sige tak for kampen, piger. Mega sejt. Nå, du går ind. Ja, det er fint. Det er fint. Det er